Forestil dig et sted, hvor natur, dyr og mennesker trives side om side med et blomstrende landbrug og erhvervsliv. Som det ser ud lige nu, er miljøet i vand og på land presset. Det udfordrer vores samfunds interesser, og der er mange ting, som står i vejen for en bæredygtig udvikling. Derfor skal vi lede efter løsninger. Det store spørgsmål er, hvordan sikrer vi en primær produktion, der både er bæredygtig og intensiv? Klimafonden Skive udvikler projekter, der bidrager til løsninger, som gavner klima, miljø, landbrug og erhvervsliv, og som bidrager til en øget bæredygtig forsyningssikkerhed. En af løsningerne er cirkulær bioøkonomi, hvor ingen ressourcer går til spilde, samtidig med at vi sikrer et CO2-negativt resultat. Lad os begynde med landskabet og markerne. Landmanden anvender jorden til at producere afgrøder, ligesom han har dyrehold, der giver gylde. Her ser vi på græs som afgrøde. Græs fra landmanden sendes til en proteinfabrik, hvor det presses. Protein kan i forskellige former bruges til fødevarer eller foder. Pulpen fra det pressede græs sendes til et biogasanlæg, der også modtager gylde, halm, restprodukter fra fødevareindustrien og husholdningsaffald. På anlægget skilles massen. Den afgassede biomasse sendes tilbage til jorden som gødning, og gassen leveres til gasnettet. Næste trin i processen er et elektrolyseanlæg, som producerer brint. Her modtages CO2 fra biogasanlægget, hvor det sammen med brinten omdannes til gasser og grønne brændstoffer. Derefter kan der komme en pyrolyseproces. Her bruger man for eksempel halm og andre biomasser fra landbruget til at lave grønt brændstof og biokul. Biokul fungerer som kulstoflager og kan samtidig bruges til jordforbedring hos landmanden. På den måde er vi tilbage, hvor vi begyndte i cirklen. Når cirklen sluttes, er der taget mere CO2 ud, end der er sendt ind. Så vi opnår ikke kun at blive CO2-neutrale, men at blive CO2-negative. Alt dette skal gøres i virkeligheden. Arbejdet går på tværs af brancher. Derfor er der brug for, at vi i fællesskab skaber et sted, hvor vi kan teste i stor skala, så vi kan blive bedre til at udnytte vores biomasser på nye måder. Og potentialet og gevinsterne er mange. For hvis vi gør det rigtigt, får vi blandt andet større biodiversitet og forbedringer af miljøet, flere lokale arbejdspladser og økonomisk gevinst ved at drive forretning, og mere sikker forsyning ved at udnytte lokale ressourcer. Vi har travlt, hvis vi skal skabe succes med cirkulær bioøkonomi. Derfor har vi brug for dine idéer til, hvordan vi kommer længere, hurtigere. Kontakt os hos Klimafonden Skive. Sammen kan vi mere, end vi kan hver for sig.